Tillykke med din nye RH Logic-stol. Du har valgt et fremragende produkt, der er designet med henblik på at give uforlignelig komfort og fleksibilitet i mange år fremover. Brug nogle få minutter på at sikre, at du får maksimalt udbytte af det produkt, du har valgt. Din krop vil elske dig for det. Før vi går i gang, skal du låse vippemekanismen i en stump vinkel større end 90 grader. På den måde er det nemmere at foretage indstillingerne første gang. Drejegrebet til låsning og oplåsning af vippemekanismen finder du på højre side af stolen. Drej det fremad for at låse. En anden vigtig ting at være opmærksom på, når du sidder på en kontorstol, er at læne dig tilbage i stolen. Alt for mange brugere læner sig frem eller synker sammen i stolen, og det er en udbredt årsag til dårlig ryg. Hvis stolen har monteret armlæn, skal de være fastspændte i en bredde, der passer til din krop og sidestilling. Du indstiller højden ved at trykke på knappen og løfte eller sænke armlænet som vist. Afhængigt af den konkrete model armlæn kan det drejes 180 grader eller skydes frem og tilbage. Underarmen skal danne en ret vinkel 90 grader med overarmen, så skuldrene afspændes. Du har sikkert lagt mærke til, at betjeningspanelet i højre side er forsynet med piktogrammer, så der er ikke noget at være i tvivl om. Vi begynder med sædehøjden. Du indstiller sædehøjden ved at løfte det første greb. Dine hofter skal være en smule højere end knæene, så benene danner en stump vinkel, større end 90 grader. Begge skruesåler skal være i kontakt med gulvet. En korrekt indstillet sædehøjde bidrager til en bedre iltoptagelse og blodcirkulation, og er også med til at holde mave-tarmkanalen i god form. Hvis dit bord kan indstilles i højden, vil det være en god idé at starte med at indstille det korrekt. Det næste vi skal indstille er sædedybden. Løft det tredje greb, så sædedybden kan indstilles optimalt for din krop og sidestilling. Der skal være luft mellem sædets forkant og underbenet, som tommelfingerregel 2 til 3 fingerbredder. Optimal sædedybde er med til at give en ordentlig støtte under lårene, samtidig med at du undgår at afskære blodtilførselen til underbenene. Og endelig skal vi have indstillet ryglænshøjden. Før hænderne ind bag stolen og vip grebet opad, mens du med begge hænder løfter eller sænker ryglænet. Vip grebet nedad, når du har fundet din optimale ryglænshøjde. Den optimale ryglænshøjde er kendetegnet ved, at den føles behagelig, og at især lænden har god støtte. Prøv dig frem med forskellige indstillinger, indtil ryglænet føles behageligt og yder god støtte. Hvis stolen er forsynet med en oppustelig lændestøtte, kan du benytte denne til at optimere stolens indstillinger yderligere. Pas på ikke at overdrive svaret i lændestøtten. Samtlige RH-stole yder god støtte for langt de fleste brugere. En eventuel nakkestøtte kan indstilles i højden og dybden, hvilket er en stor fordel, hvis du sidder tilbagelænet og arbejder. Den næste indstilling, vi skal se på, er den uafhængige ryglænshældning. Løft det andet greb for at frigøre ryglænshældningen og læne ryglænet tilbage, indtil du har optimal støtte, hvorefter du slipper grebet for at låse stillingen. Denne indstilling sikrer, at du altid har optimal støtte og komfort, uanset om du sidder oprejst eller tilbagelænet og arbejder. Nu er vi færdige med de grundlæggende indstillinger og kan gå videre til vippemekanismen. Drejegrebet til indstilling af modstanden er anbragt på venstre side af sædet. Det er forsynet med et plus og et minustegn. Grebet benyttes til at indstille modstanden i vippemekanismen. Du drejer grebet venstre om for at mindske modstanden og højre om for at øge modstanden. Når det er gjort, kan du læne dig tilbage i stolen og frigøre vippemekanismen. Den skal kun drejes en kvart omgang for at skifte mellem fri og låst. Hvis stoleryggen presser dig fremover, drejer du drejegrebet venstre om for at mindske modstanden. Hvis stoleryggen er alt for nem at læne tilbage, øger du modstanden ved at dreje grebet højre om. Når modstanden er indstillet korrekt, kan du ligefrem mærke, hvordan mikrobevægelserne giver dig mere energi. Nu, hvor du og din stol er i perfekt balance, er tiden inde til at eksperimentere med aktiv dynamisk sidning. Nu kan stolens stilling finjusteres blot ved at bevæge kroppen, samtidig med at du hele tiden har god støtte. Stolen er forsynet med en trinløs låsemekanisme, så den kan finjusteres. Der er imidlertid mange gode grunde til ikke at låse stolen. Bevægelse og variation bidrager til en bedre iltoptagelse og blodcirkulation,
så du også mentalt er på toppen arbejdsdagen igennem. Husk altid, at du ikke kommer nogen vegne ved at sidde stille.